I Hobro er der godt at bo. Fra roen i Bramslev Bakker til en lille båd, der gynger på Mariager Fjord. Nyd Himmerlands Handelsby og tag på tilbudsjagt i Adelgade. Køb en is på Den Blå Fisk og gå en slentretur på havnen. Vikingerne kom her først, men nu er hele verden kommet til Hobro. Her trives familien, og det nære betyder mere end det travle. Vi hæpper sammen på Danmarks bedste, mindste fodboldhold, og vi elsker at tæve de store. Vi elsker Hobro. Vi elsker at sælge boliger, også for dig.